I dag skal vi nå se, hvordan det er at spille Minecraft, hvis man har Dreams Hill. Der spawner masser af structures, der er bedre loot end normalt, dropretten for monster er bedre, og så er det dejligt at bytte sig frem til Ender Pearls. Gør det nemmere at gennemføre Minecraft? Se med og find ud af det. Kunne du tænke dig at få fat i en tanky hoodie med broderet logo, så er der link i beskrivelsen. Hvad så det sammen, og velkommen til en ny Minecraft video. Hvor er det her dog egentlig et mærkeligt skin? Altså prøv at se det her, hvorfor sidder ansigtet nede på maven? Giver ingen mening. Men prøv at se, allerede nu er jeg spawnet ind i en helt tilfældig verden, og vi skulle meget gerne være heldige fra start af. Og jeg ser intet. Jo, okay, nevermind, det er sandwich. Det synes jeg også, jeg har fortjent til gengæld, ikke? Altså, lidt heldig må man godt have lov til at være. Og specielt i dag, der tror jeg altså, at det bliver rigtig godt. Nu må det til gengæld gerne være en af de gode, ikke? Oh, vent, der er også noget der. En vildt mere oven på sagen. Se, nu begynder vi at snakke, ikke? Det der, det er, hvad jeg har bedt om. Jeg tror egentlig kun, der er et hus, man gerne vil finde sådan en landsby, ikke? Og det er en blacksmith. Fordi der er bare en kiste, der siger, bare to derinde. Eller det kan der være. Selvfølgelig er der en iron golem, men ved du hvad? Lad os lige i stedet for tage op til den portal, der er heroppe. Eller den portal, der ligger derovre. Det er også fint. Altså, det takker vi da ikke nej til. Det skal da ikke hedde sig overhovedet. Vent. Jeg ser en til. Oh my god, okay, ved du hvad? Jeg tror, det er dem. Det er altså dem, vi bliver glade for i dag. Men det er portal, der ligger nede, den her. Den kan vi da ikke endelig få startet. Men her i kisten har vi til gengæld en mending pickaxe, en fortune 3 pickaxe. Alright til den. Til gengæld er guld, så det er sådan et lille smule øst. Find en stil Frostwalker. Ved du hvad, det lyder meget sjovt. Okay, hvad, vi skal derind i stedet for. Det er meget mere spændende. Og nu den der portal, det var et dårligt eksempel. Fordi at, det var lidt en østrig kiste, ikke? Men jeg regner altså med at få hjernedøde gode ting her i det her tempel. Fordi kisterne, vent, jeg kan selvfølgelig bare løbe herud. Da. Man må ikke komme. Okay, så hurtigt kan man ikke være. Fint nok, vi lige gør det i spillets tempo her. Da. Så står vi går også ned her. Har vi så hættet med os? Se, fjerner vi den anden plads, så der ikke er noget, der kunne gå galt. Jern, det klager man ikke over. Golden Apple. Fed og Falling 1. Se, havde det været Fed og Falling 3, så havde vi begyndt at snakke. Men det der, det er jo lidt håbløst. Der er ikke en string til en bue. Mere string. Der er faktisk så meget string, at vi også godt, vi har en sadel også. Så vi kan godt lave sådan en, du ved, min yndlingsaktivitet er at spille en ride på Striders. Hvis det er, at vi finder sådan en. Så skal vi bare lige have sådan en svamp. Se, det kunne godt være, at jeg skulle have taget noget mad med fra den landsby der dog. Men er det den samme, den her? Eller jeg bare lige, jeg gik lige over bakken, og så var der en til. Der er i hvert fald en kiste inde hos kartografen med et par maps. Vent, det kan være, vi kan finde ud af noget smart her. Aha, okay, se, så det her, det er sådan mappet ser ud, ikke? Ser vi noget spændende her? Nej, overhovedet ikke. Til gengæld så ser jeg masser af noget, og det skal bare jønkes, du. Lad os se, om vi også har hældt i sprøjten her på toppen af bakken. Vent. Nej, den har ikke spist kisten, vel? Ej. Ej, nej. Den er der ikke. Nej. Hvad? Hvordan kan det være heldigt? Altså, hallo? Det er da sådan så god portal. Altså, vi mangler 5 stykker obsidian, så havde vi ellers været der. Og det tror jeg ikke er helt urealistisk, vi kunne have fået det ind i de kister her. Se, selv når der spiller en datapack, hvor der skulle være mega heldig, så sker det der. Altså, hvad er mit uheld? Men jeg har en idé. Så vil vi lige lave en økse. Og så vil vi lige banker den her, ikke? Aha. 5 stykker jern fik jeg ud af det. Let's go. Så vi laver en pickaxe. Og vi laver en spand. Så. Joink. Nå, selvfølgelig. Jeg kan bare løbe herud. Der er en portal mere. Okay, nu må den være der. Tredje gang løs i gang. Nu er der gode ting i. Lad os se for sagerne. Aha. Guld. Golden apple. Obsidian. Find en stil. Et notch apple. Mere jern. Se, det er det her, vi havde brug for, ikke? Der er ordentligt guld hernede. Jeg skal se, hvor mange skal vi bruge for at færdiggøre den her. Nej, der er crying obsidian midt i det hele. Hvordan er det heldigt, altså? Nej, hvor er det heldigt, at jeg skal stå og slå her de næste halvandet minut, fordi at man skal smadre den her, fordi den står i vejen. Der er ordentligt, der er 2 stykker. Jeg ser den her andet stykke. Jeg gider jeg overhovedet så. Men jeg har en idé. Hvis der vi gør sådan her, ikke? Så gør vi sådan her. Jeet. Ikke ud over det hele. Rolig. Jep. Ikke noget med at få det i hovedet. Sådan der, du så har vi en portal. Vi mangler en ting. Nej. Rolig. Joink. Så lad os smutte ind i netter og se, hvad der foregår herinde. We need to go deeper. Og inde på den her side, skulle jeg simpelthen være lige så heldig med structures over det hele. Og se, jeg er meget skuffet, hvis der ikke er noget rundt om hjørnet her. Troede det spottede noget, det var ingenting. Der var den. Der er et fortsæt den vej. Okay, godt at vide. Skal vi lige se, om der er noget den anden vej? Om vi kan være heldige? Lad os se. Ja, der er bestien. Okay. Se, det er en værd speedrunner-strøm, det her, ikke? At man spawner tæt på begge dine. Vi har ovenikøbet lige noget guld på, så de bliver sure alle sammen. Eller hvad? Okay, ham deroppe, han bliver nok lidt ej. Okay, der er mange af dem egentlig.
Kom lige ud. Gå planken ud, mine brødre. Kom så. Okay, du kan også bare falde ned. Heeeet. Oh, jeg har fundet venner heroppe. Oh, vent, jeg har også fundet ham her. Rolig. Ja, det her, det bliver alle godt nok lidt galt over. Men ved du hvad, I får noget kul, så er I forhåbentlig ikke alle sammen sure. Sådan. Så er jeg mig lige. Oh my god, så er det. Double eller triple interpol training. First try. Okay, lad os se, hvor mange der rigtig ligger dernede. Se. Så i betragtning af, hvor meget jeg har struggled de seneste par gange med det her, ikke? Der er det her, altså. Det er dejligt syn. En stak og tre. Okay, ved du hvad? Jeg tror, vi har de interpols, vi har brug for. Men vi skal faktisk også bruge nogle pine, jo. Fordi det plejer jeg normalt at få hen. For jeg tror, sidste gang, da jeg gjorde det her, ikke? Der tog det mig i hvert fald 30 guldbloks eller sådan noget. Det, jeg var sindssygt uheldig. Så jeg fik også så mange pile, at du ved, man ikke rigtig havde brug for mere. Oh my god, der er flere. Alright til den. Det kan godt være, det tvinger mig til at prøve at se, om jeg kan klare at drage på sådan en speedrun med så. Der er faktisk også en anden ting, jeg mangler, når det er, at jeg ikke har byttet særlig meget med det mere. Og det er fire resistance. Det kan jeg godt lige have på, inden jeg tager ind til fortresset. Fordi det gør det bare en lille smule nemmere. Men vi har selvfølgelig det her æble, vi kan spise. Spørgsmålet er bare, hvordan vi kommer ind overhovedet. Hvis der vi gør sådan her, og sender os derhen. Aha. Og der er ikke helt vejen derhen. Og der er også en bastion mere der. Men det var ikke det, jeg så. Ved du hvad, vi laver altså lige piratmanøveren her. Send os. Vent, kom jeg ned på en ø? Det gjorde jeg. Men jeg ser fortrusset. Iron Boo. Nej. Det bliver rigtig godt det her så. Så kom an. Så gør det. Au, for satan da. Åh, jeg har Interpols. Okay, hvor. Ved du hvad? Carsten, du må lige holde dig selv ved selskab, fordi jeg skal videre. Jeg har vigtige ting at tage mig til. Der er et spil, der skal gennemføres. En drag, der skal dræbes. Yeet. Og så er vi der næsten. Hej, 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 hej. Ikke noget med at hoppe noget hoved på mig, det kan jeg ikke lide. Og den der, så kan vi gå ombord. Åh, oh my god, der er bare ren udsigt til det bedste herinde. Åh, den er netop fortsat mere. Okay, jeg tror alligevel, hvis han spillede med settings, der var så voldsom her, ikke? Så var det sgu nok blevet opdaget noget før. Der skulle alligevel hyres et helt forskerteam til at skrive den rapport der. For det var jo været tilnærmelsesvis en overbevisende. De her, de fylder dog lidt. Jeg er mange før, jeg kommer til at slå til en af dem nemlig lidt. Åh, en til. Kan vi se, om vi kan få den her også? Selvfølgelig kan vi det. Jeg ved, om du også har buffet... fik en til. Nice. Jeg ved, med Stronghold og sådan noget også har buffet spillet. Om det bare bliver noget med, at jeg kommer ud og fra, ikke? Og så jeg bare kan kaste den ind og på. Eller nej, jeg venter selvfølgelig. Og så bare direkte ned. Eller sådan noget. Det bliver fedt. Det der med, at skulle ud og løbe 2000 blocks, ikke? Det er lige bare for kort til. Altså, jeg har brug for, at det er lige ved siden af. Der kommer to. Nu skal vi se. Det kan være, vi kan få 9. Ja, ja. Der var 8, og det var sådan. Okay, jeg er ikke 5 resistance mere. Vi skal ikke være en del af det her. Der stopper jeg altså bare lige, mens lejen er god. Vi har vores 8, og vi er ude fra. Eller hvor vi skal lige, du ved, lege lidt rundt med dem herinde. Ja, det skal nok gå. Jeg mangler altså sådan en lava frostwalker ting, ikke? Hvor man bare går rundt på lava, og så laver det om til... jeg ved ikke, hvad man skal lave det om til, men et eller andet fedt. Du skal lige have mit guld. Hvad med nogle pile? Nej, flere ender på os. Okay. Men nogle pile måske. Bare lige en enkelt pile eller to. Solsaint? Ja, det kan du selvfølgelig også. Jeg tænkte bare, nu laver jeg sådan en ny bue, og så vil nogle pile måske dertil. Nej, flere enderpearls, okay. Ja, ja. Fire resistance. Det er faktisk ikke dårligt, så kan jeg komme ud fra i sikkerhed, uden at være bange for, at jeg ryger ned i lava og dør. Men jeg kommer ikke engang til at ride rundt på de der gris, jo. Det er ikke nødvendigt. Eller stridersne der. Der er ikke engang sådan en svamp. Jo, de kan selvfølgelig godt spawne det her biome. Men jeg ser ikke nogen. Ved du hvad, vi skal ikke ud og ride på dem. Flere enderpearls. Hvor var jeg lige, hvis man rent faktisk havde en effektiv af de her battling farming med det her bog. Tror du, man vil få flere enderpearls ud af det, end man vil få af en enderman farm? Egentlig sindssygt. Nå, vi popper den der, så vi lige har noget fire resistance, og så kan vi tage op til portalen igen. Fordi det er jo faktisk ikke så vigtigt, at man laver en ny portal, når man alligevel bare... Altså, kommer fra et portal, der ligger lige ved siden af. Og se, kan jeg ramme det uden at falde ned og dø? Sagtens. Nej, nej, nej. Det er lava. Yep, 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 yep. Stadig halvandet minut tilbage på den fire resistance. Vi tætter. Nå, det var nok her, vi har kommet fra, tror jeg. Ja, ja, det ser rigtigt ud. Rigtig farligt godt nok, når der er to grise efter mig. Løb! Direkt ind i en anden gris. Løb! Der er oven i købet en pikling, der bare får tæsk af dem. Hvor du er. Jeg kan ikke redde dig i dag. Jeg er travlt. Se, som jeg husker, det var det lige herhenne. Ja, der har vi vores portal. Og vi har oven i købet de svampe her, lige da vi bare kom ind. Nå, whatever. Nu smutter vi igennem. Og så kommer vi tilbage til...
vores portal lige her. Og der kan vi lave en masse egen venter. Send den i den retning. Og så... Åh, oh, ned og lave. Nu røg der ned i ilden. Oh. Hvad er der noget dårligt vejr, jeg kommer tilbage til? Åh, oh, en panda! Hvad så, mate? Hvad sker der egentlig, hvis det skal lidt skyde en panda? Åh! Oh. Går den rent? Den går til angreb! Eller hvad? Ja. Vent, jeg tror, den bliver dræbt. Den er død. Okay, og det er derfor, det er en troet dyreart. Den gider ikke kæmpe igen. Svageste bjørn i bjørnebanden. Vi har en portal mere hernede. Det kan godt være en lille smule risky dog, fordi når vi er sådan en jungle, ikke? Creepers, de kan gemme sig alle steder. Men det der, det er også way fedt, fordi vi får en notch apple mere. Protection 4, vil du være? Okay, lad os lige prøve at kaste en til. Åh, skal du gå herud? Ikke sådan der. Nej, man skal ikke hoppe med Frost Walker. Det er en fejl. Jeg tænkte bare, jeg kunne gå herud, ikke? Og så er der ikke nogen, der kan nå mig, mens jeg kaster den. Fordi det kommer til at gå i stykker på et tidspunkt. Men det smelter meget langsomt. Nå, anyway, lad os prøve at kaste en ny. Jeg ved godt, det er ikke gået så langt. Og jeg skal stadig videre. Jeg tænkte bare, det kunne godt være, at de bare har spammet undergrunden med en masse af dem der. Men ja, gav din Jesus egentlig. Det er virkelig lang tid siden, jeg har Frostwalker på. Men det kan altså et eller andet. Ej, der er også en portal ned under vandet nu. Galt det, man er så glad for dem der. De giver os til gengæld også sindssygt loot. Eller hvad, du er ikke sådan et level 1000 enchantments-agtigt loot, vel? Men det er bare sindssygt loot i forhold til at klare spillet. Så hvis man bare har nogle af de her små buffs. Hvis man er sådan en speedrun-type. Så, okay, der skal vi altså lige ind. Bare fordi jeg ikke har været i sådan en tempel i lang tid. Banke, banke på. Luk mig ind. Og der er en, der gider at lave det her puslespil nogensinde. 5 stykker jern. Altså hvad? Jeg har lige roet spillet for, at der skulle være jerneloot. Okay, lidt flere pile. Det tager vi da med. Og endnu flere pile. 4 stykker jern. Den vil gerne have med i den her retning. Lad os se, er det for langt? Det er det faktisk. Så hvis vi kaster ind her, der vil den gerne have med ned. Okay, og lad os lige se. Ja, det er inden den der chunk. Og så er der tricket med at gå til 4-4. Skelet, det bliver meget irriterende det der. Der er jeg lige i gang med nogle tricks her. Zombier. Ved du hvad, jeg lægger mig selv sove, hvis det bliver ved på den her måde. Lad mig være i fred. Nej, så kommer der også en, der kommer en baby zombie på en kylling, altså. Men som I kan se her, 4 og 4. Så stadig går ned her, så skulle jeg så meget gerne ramme. Direkte dyrt ned i stronghullet. Men jeg fandt ikke en landsby på vej hen. Det kan faktisk godt gå hen og blive et problem, fordi det betyder, at jeg ikke kan lave det der trick med sengene. Eller ikke, at du ved, jeg er en held til det i forvejen, vel? Men prøv at se, man lander der ned i midten af den her, hvis der man graver det 4x4. Og jeg har sådan en stack pile. Jeg ved ikke, hvad det er, jeg går vejen over. Altså, hvis jeg skal bruge mere end stack pile på en nagt i det endcrystals derinde, ikke? Så vinder jeg nok ikke den dragfight alligevel. Men er du sindssygt, var det et ødelagt stronghold der? Fundet. Ja, lad være. Okay, selvfølgelig. Det der, jeg gider ikke være med til det. Nu går jeg hernede og står i stedet for. Så det er, hvor mange skal vi bruge? Vi skal bruge 11. Ikke at det som sådan kommer til at være noget problem, for jeg har rigeligt med. Bum, så er vi inde, men jeg satte ikke i spawn point. Nej. Okay, ikke noget med at dø. Det var en god måde. Prøv at se, en purge allerede. Det er altså også en ting, som man normalt bruger lang tid på. Eller kan bruge lang tid på, hvis der er med speedrunner, ikke? Men den insta purge var. Nu laver vi lige sådan en her, bare lige sådan så, hvis det er at... I rammer drag. Prøv sådan, at det kunne være farligt det der. Det er bare lige, hvis det er, jeg kommer til at kigge på en endermange eller sådan noget, så er det bare meget lækkert lige at have et sted, hvor man lige kan søge tilflugt. Jeg har også indtil noget fint, vi var rigtig glade. Ikke helt sikker på, hvad der skete, eller også ramte dragen sig selv, eller sådan noget. Men jeg tænkte lige på en ting, vi faktisk lige kan prøve, når der er den lige... Ja, der er purgeren igen. Det er, hvis der vi spiser æblet, ikke? Og så går den og slår den i hovedet med øksten. Må det så ikke godt, at vi kan få den til at dø? Laver vi også lige en ny økse, bare lige... Ved. Se, kan vi overleve det her? Med den regen og sådan noget, vi har? Ja, indtil videre kan vi godt. Jeg tror, vi står... Vi har selvfølgelig skubbet lidt op i luften, men vi kan både redde os selv med vandspanden, og ja, jeg har resistance også, så det burde hjælpe lidt. Au. Okay, det er stadig farligt at gå derind. Man skal ikke gå for tæt på. Det gør sat med ondt. Og dog, nu sniger vi altså lige. Okay, vi skal ikke gå derind. Så gør vi bare sådan det i stedet for. Minecraft er klaret. Hvem skulle have troet det? Ja, det var så nemt, hvis det var, man bare gjorde spillet meget nemmere. Har du set det? Især det der med at trade med de der satan, ikke? Og blazeshotsene, som vist muligvis var de to ting, der var pillet en lille smule ved, hvis jeg ikke har hørt historien helt forkert i hvert fald. Det er nok de to ting i spillet, som var mest problematisk. Structures til at starte med hjælper sådan en del, men jeg tror godt, man kunne være mere heldig med at få good stuff i dem. Og der hopper vi lige igennem. Der skal vi ikke nyde
noget nederlag overhovedet i den her video. Det har jeg ikke lyst til. Ved du hvad? Der tager vi lige. Så kan man se, der har jeg det sort på hvidt, eller grønt på brunt, at det er mig, jeg er kommet igennem. Ender manden kunne ikke nå at spolere det. Men yep, det var nemme sager. Sådan er det. En lille datapack, der tweaker nogle af de ting der. Godt nok, altså markant mere end især det med structures. Det er ret sindssygt, der er så mange af dem. Men også bare i nogle normale speedrun, der er blevet sat en ny verdensrekord her for ikke så lang tid siden, tror jeg. Og er du sindssyg? Man var ikke uheldig. Der var bare et shipbreak ud foran spawn, hvor der bare var alt, hvad du var, man skulle bruge. Det var ret voldsomt at se på. Nå, men anyway. Hvis I nu har så været på den her video, jamen, så må I da meget gerne give en like. Og har du andre gode idéer til, når jeg skal spille i fremtiden, jamen, så må du gerne skrive det ned i kommentarerne. Og ellers, så ses vi bare i næste video. Kan du have det rigtig godt. Indtil da. Farvel.